Jeg har fundet det her selv. Se, der er en masse huse. Nu her, der er næste for ned. Og søvn den her Katar. Ja! For jeg bare sindssyg. Ja. Søvn lige den her. Hov, edderkop! Ah! Og der kan se en masse huse. Der sender lige den kigger på fugle. Nice! Jonas, nice! Kigger på fugle. Det ses derude. Hej! Nu her går det her tur. Når pusser, når nu. Lad lige gå. Se her. Gå. Der kan høre biler. Nu kører biler. Gå tilbage. Go. Ja. Gå tilbage. Kom. Det er min son. Det er mig. Hej. Gå. Biler. Jo, for derude. Jeg tror, der er for lige. Der er for det for lige. Der er den ikke pis. Så der går i den. Der er den ikke pis. Gå tilbage. Der er for lige her. Og der er også for lige. Der er lige regn. Til Tina. Anne personale. Der er bøsse! Hvad? Der er bøsse! Det er ude! Ja! Forever! Gå, se det hurtigt. Så gå. Den ej. Send den ej. Der er faldet. Det er i gang med hende hovedet. Det er mere. Ja. Der sender det jo også på Facebook. Og på YouTube. Mere gå. Hov, en bil. Mere en bil. Gå. Og gå. Hvad? En sonne. Sort sonne. Det er bare en pind. Der er mudder her. Se det her mudder. Der går stille og roligt. Gå stille og roligt. Ja,
Søv den er Katar. Der går for liv. Nu der går for liv. Der kan I huset tilbage. Der lige findes sovsid. Hej. Så gå. Hov. Masse lys derovre. Lys. Hele det her nat. Det her i nat. Lys derovre. Hvad? Det er zombiehoved. Det er zombie. Og der er syv den her. Der falder ej. Jo. Gå nu sov. Der tager den af. Det er for koldt. Det er for koldt. Der tænder på. Det er koldt. Gå mere. Der er lige grønne ting. Der kan lige se der for lige. Masse lys. Lys. Så gå. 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 Søv når den er Katar. Lys, biler, indtil biler. Biler, mere biler. Det ses. Mere. It's on! Nice! Kigger på fugle. For et. Så er biler. Og det er pissekoldt. Uden op på. Han op på med. Der er egentlig for lige. Mere. Hvor er det?